Hej så venner, og velkommen til. I dag der skal jeg vise jer, hvordan I får lavet den her nede, som er en lille genvejstast til at skifte mellem jeres afspillingsenheder. Jeg gætter på, at jeg ikke er den eneste, som sidder med det problem, at jeg bruger mit headset, når jeg skal spille computer og stream, men så bruger jeg højtalerne i min skærm, når jeg bare sidder og chiller for mig selv og hører musik, eller sidder og ser streams eller YouTube, og så vil jeg gerne have lyden, det kommer ud af skærmen, så jeg slipper for at sidde med headsetet. Men førhen der var det sådan, at jeg skulle gå ind her i afspilningsenheder, gå op og vælge min skærm, trykke angiv standard, for så at trykke OK bagefter. Og nu kommer lyden ud af min skærm, og når jeg så lige pludselig vil ind og spille eller whatever, så skal jeg herned igen højreklik, afspilningsenheder, finde headsetet, angiv standard, OK, bla bla bla, skifte det hele. Nu har jeg fundet på den her lille geniale ting, der gør, at jeg kan skifte bare hernede fra min proceslinje af. I kan se, at headsetet er sat som standardenhed nu på grund af den grønne plet der. Og hvis jeg trykker skærm hernede, bup, så skifter den derop til standardenhed. Og skifter headset hernede, bup, så ryger den derover på headsetet. Og det vil jeg vise jer nu, hvordan man laver det her. Sådan så I selv kan få glæde af det. Og i det hele taget gør det lidt nemmere egentlig bare at bruge sin computer. Det koster ikke noget, så der er jo, det er super. Det I skal bruge, det er et program, som hedder... nu skal vi se. NIR CMD, det var det, der hed. NIR CMD, det hedder det her program, som I skal hente. Og linket, det har jeg heroppe, og jeg smider det selvfølgelig ned i beskrivelsen også til jer. Her der står bare nogle... What the fuck? Her der står bare nogle af alle de her commands, som man kan indstille det her program til. Og det kan være, at hvis den her tutorial det bliver en succes, så går jeg dybt med nogle af de andre ting, man kan bruge NIR CMD til. Men når jeg kommer ind på den her hjemmeside her, så scroller jeg bare hele vejen ned i bunden, og så henter I henholdsvis NIR CMD til 32-bit, og eller, som jeg gjorde, download NIR CMD til 64-bit versioner. Når jeg henter programmet, så får I det i sådan en fin kasse her. Ups, jeg fjerner lidt af det, det gider jeg ikke at se. Kopier. Og så får I en mappe, der ser sådan her ud. Den her mappe, den udpakker vi så. Udpakke til der. Bum. Har vi en udpakket fil. Og inde i den her mappe, der ligger de her tre filer herinde. Nu viser jeg jer, hvordan I sætter NIR CMD op til jeres C-drev. Jeg har mit kørende på D-drevet, det som jeg har nu, men nu prøver jeg at lægge det over i C-drevet og se, om jeg kan få det til at køre to gange. Det er ikke sikkert, men metoden er det samme. Så vi går ind på C-drevet, og så trækker vi mappen ind her. Jeg fandt ud af, at vi skal lige omdøbe mappen, så den kun hedder NIR CMD. Sådan der. Når vi har omdøbt NIR CMD mappen, så åbner vi den, og her kan I se, at vi har de her tre filer liggende. Det vi vil gøre nu, det er, at vi skal lave to bat filer, eller tre, alt efter hvor mange højtalerenheder du har, eller du bruger på din computer. Så vi højreklikker, trykker ny og et tekstdokument. Det her det vælger jeg så bare, det kalder vi ikke noget endnu. Vi åbner det. Herinde der vil du så smide følgende linje ind. Og jeg skriver ned i kommentarfeltet, hvad jeg skal putte ind. Men det er i hvert fald det her, snabelag echo off, C-drevet, eller ændre det til D-drevet, eller E- eller F-drevet, alt efter hvad for en drev du har valgt at installere NIR CMD på. NIR CMD mappen og NIR CMD. Set default sound device, den rører vi ikke ved. Speakers, den ændrer vi lige om lidt, og det her total, det ændrer vi lige om lidt. Speakers, den finder du hernede ved din afspillingsenhed igen. I kan se her, min skærm, den hedder Asus VN247-4. Så det jeg gør, det er, at jeg klikker på den og trykker egenskaber, og så får jeg den herop, og så kan jeg kopiere navnet og lukke den igen. Det sætter vi så ind her, hvor der står speakers. Sådan der. Sæt ind. Og det er vigtigt, at navnet det matcher det, som din højtalerenhed hedder her den også. Ellers så kan Windows ikke finde ud af det. Og total, det ændrer vi til et tal. Så simpelt er det. Trykker filer. Gem som. Går ned i alle filer. Og da det her det er min skærm, så kalder jeg den her skærm. Og oh, det var jeg forkert. Skærm. Punktum. Bat. Enter. Lukker vi den der.
Så kan I se, nu har jeg fået en Windows Batfil, der ligger her, der hedder Skærm. Og vi har den her, der hedder Ny Tekstdokument. Den kan vi egentlig bare åbne igen. Herinde, der sætter vi den samme kode ind igen, eller hvad man kan sige. Indsæt, sådan der. Den her gang, der er det så til mit headset, så vi går ind i lydenheder igen, finder headsettet, trykker egenskaber. Den hedder bare headset på min computer. Kopierer navnet. Og så skal vi egentlig ikke bruge den her med. Vi gemmer den lige for en sikkerheds skyld. Det kan være, at vi får brug for den lidt. Gå op og ændre speakers til headset. Og ændre totallet til et ettal. Gem som. Alle filer. Og så kalder vi den her headset.bat. Gem. Og luk. Og så det her tekstdokument, det kan vi egentlig bare slette nu, fordi det skal vi ikke bruge mere. Sådan der. Så nu har vi de her to Windows Bat filer liggende herinde. Okay, så nu når vi har de her to Bat filer til headsettet og til skærmen, så det vi gør, det er, at vi højreklikker igen, trykker ny mappe, og den her mappe, den vælger jeg så at kalde test. Det er bare fordi, jeg har den i forvejen, så jeg vil gerne lige kunne se forskel på min værktøjslinjer dernede. Men du kan kalde den for lyd, eller sound control, eller afspilning, eller skift højtaler, eller whatever. Navnet er sådan set underordnet. Bagefter så skal vi lave en genvej af begge batfiler. Opret genvej. Sådan der. Og de her to genveje, dem smider vi så ind i mappen, der hedder test i mit vedkommende. Herinde, der skal vi så lige, bare lige for en god undskyld, slette det der genvejscrap der. Sådan der. Og hvis I højreklikker på dem nu, så kan I gå ned i skift ikon. Tryk OK. Og herinde, der kan I så vælge nogle Windows-ikoner, som I gerne vil have til at vise, ligesom jeg har hernede. I min proceslinje, en højtaler og et eller andet lydcrap. Jeg tror også, man kan downloade nogle ekstra ikoner, hvis der er nogen, man synes er bedre, fordi det er ikke lige fordi, de er sådan de pæneste, de her ikoner, der findes. Tryk egenskaber, skift ikon, ja. Og hvad skal vi lave den om til et udopstegn? Sådan set lige meget. Ups. Det vi kan gøre nu, det er, at vi kan teste, om det de virker. Se lige nu, der er min, der er det min skærm, som er højtalerenheden. Så hvis jeg skifter til headsetet, bare ved at dobbeltklik på den her, kan jeg se, så skifter jeg ned til headsetet. Og trykker jeg igen op på skærmen, så skifter den op til skærmen som højtaler. Det vi skal gøre nu, det er bare at lave en genvej ned på vores proceslinje, for at forvise det her. Så det vi gør ned på proceslinjen, sprogspasser.com, det er at højreklikke på den, gå op i værktøjslinjer og skrive ny værktøjslinje. Så spørger den, hvorhen den skal finde den her, hvad for en mappe den skal kigge i for at finde de her to genveje. Og vi har valgt C-drevet, og vi har valgt den, der hedder NIRCMD, og den mappe, der hedder test. Trykker vælg mappe. Bum. Og så kan jeg allerede se, den ligger hernede nu. Lige fjerne min anden der. Så ligger de to knapper hernede. Og det er egentlig bare det. Jeg har så valgt at... Man kan, den der titel, det er vores testnavn. I kan se, at test forsvandt dernede, hvis jeg højreklikker og trykker vis titel, kan man se test. Så hvis du er ligeglad med, hvad navnet er, man bare vil have ikonerne hernede, så, hvad hedder det, uncheck den, der hedder vis titel. Hvis du trykker uncheck til den, der hedder vis tekst, så er det kun ikonerne, der ligger hernede. Så hvis du vil have totalt stilrent, hvad kan man sige, et stilrent proceslinje, bare med de her to små ikoner hernede ved siden af, så kan du bare gøre det. Så lukker vi alt det her crap her. Se, det er mit headset, der er sat til nu. Så hvis I trykker på skærmen. Nu kan jeg ikke huske, hvad for en der var skærm. Det var headset, det var skærmen. Sådan der, så skifter den over til min skærm. Og hvis I trykker der, så skifter den over til headsetet. Så nemt er det, venner. Og det sparer jer. Jeg ved ikke, om det sparer jer en masse tid. Men I slipper for at åbne den her hver gang. Det eneste, I skal gøre nu, det er bare at dobbeltklik hernede. Jeg vil gerne have lyd min skærm. Dobbeltklik, bum. Jeg vil gerne have lyd af mit headset. Klik, bum. Så hurtigt kan I skifte. Jeg smider link, og jeg smider de der koder, I skal ploppe ind i tekstdokumentet. Og så håber jeg, at det kunne hjælpe jer.
Og hvis jeg har nogle problemer eller spørgsmål, så skal I være venlige til at skrive. Eller velkommen til at skrive, hedder det. Som altid, pas rigtig godt på jer selv, venner. Vi ses igen. Hej!